De sidder bare bare skægget og lader livet glide forbi dem. Det, der kunne bygges en bro over Store Bælt, bare for de penge, jeg i min tid har givet på kvinder. Og hvad har du ud af? Ærgelse og fortræd lige for den første kvinde i mit liv. Ja, det var min arme, født i Glyngø og Venissum. Dertil en ferm og venlig kvinde, hvad han hver dag i de år aftjente sin værnepligt i København, ville kunne bekræfte. Hun havde bare den fejl, at hun altid skulle op og køre i karusel. Og det virkede som centrifuge. Så når hun skulle til at amme mig om aftenen, så stod den på smør. Ja, man skal ikke være uretfærdig. Jeg er også kære og gribende minder på det erotomatiske område. Se, når man har krøllet hår og 2 måneder syre i lommen, så er man det rene stykke sukkermad. Og navnlig, når man er faret på varmen. For se, de hvide piger, de er ens, enten som Marstal eller San Francisco. Men så snart vi kommer ud i kulørerne der, så er vi ude på noget af det rigtige. Og uden på den slagende landevej, om man så må sige, eller vandevej. Se, de sorte, det er nummer 1, det mener jeg nu. Skægget ville give sig til at vibrere på hagen af den, hvis jeg fortalte, hvad jeg har været midtpunkt i nede i Afrika. De kaldte mig hovedjæger. Det var sgu noget sludder, for det var der hovederne, jeg var på jagt efter. Det var mere bimserne, som vagte mit jægerinstinkt. Til navnlig buskmændene og buskonerne, det er prægtige for. Og der er billigt dernede. Man kan lege en busk med alle udenomsbekvemmeligheder og moderne kompot på en fjerdedel af, hvad man giver for et tomt værelse i Saxogade. Og så bør man ikke at bryde hovedet med, inden man skal have 7 eller 12 knapper i vest. Man går nøgen hele år, selv i juleugen. Mine lyseste minder har jeg dog fra de 2 år, jeg levede mellem tallerkenægge. Jeg glemmer ikke første gang, jeg skulle føle sådan en ung pige fra Baller. Da jeg så skulle til at kysse hende i gadedøren, så blev den noget akavet. Hun havde en stor, flad tallerken i overlæben. Nå, det var en bing og grøn dag, så jeg følte mig på hjemlig grund. Og forresten havde jeg jo tidernes morgen ved at få lov med en ung pige i Svendborg, der havde hele ansigtet fuld af småkopper. Så jeg lå mig ikke genere af en enkelt floridanica. Kongen dernede, han hed i den med ganske forfærdeligt langt og svært navn. Jeg blev svedt hver gang, jeg skulle til at sige det. Så jeg kaldte han Møkker. Jeg kaldte han porcelins handler Møkker. Han var morderlig stolt. Morderlig flink, men også morderlig stolt. For han havde så mange koner, så han kunne dække op til 24. Se, der er det underlige dernede. Altså, at en ung pige gælder for jomfru, så længe tallerkningen er helt. Selvom også den er klinket en smule. Ja. Sådan er der altså, man. De sidder bare roligere, bare ude i skægget og lader livet glide forbi dem.